er helt forkert. Så spiller han faktisk i Aarhus på Train, hvis man tænker, det vil jeg høre. Så er det en god idé. Ja, nu lakker vi mod enden. Jeg skal altså lige hen og se, hvordan det er gået. We are finishing up, sir. Are you done? Done? I'm done with the done. Once I'm done with, I'm done with. Oh, Not the ones I'm not done. would it be possible for me to take one of them? Oh God, this is a beautiful one. Could I show this to you? Sure. Scrooge and the Klondike. Here we have Mr. Scrooge, and you will be doing this tomorrow all day long? Yes, it's for free for as many people as I have time for. You are a good human being, you know that? Thank you very much. Det er altså i morgen på Hotel Radisson tegneseriefestival fra 10 til 5, og det er gratis, man er under 12 år, så kan du bare komme, så tegner Don Rosa. Her er tegningen en gang til, og der er flere her, og så vil I ikke klappe af Don Rosa. Thank you very much. Jamen, det er det, der er. Så er der ikke mere at sige andet end i morgen fylder TV 600 år, og på tirsdag åbner Folketinget, og onsdag lukker det igen, så skal de på ferie, og vi er tilbage på fredag, mine damer og herrer. Lad nu være med at gøre noget dumt. Tilbage til virkeligheden. Her er Gustav. Tak for i dag. Nu fortsætter vi med et